John, der er kommet nye bonusser for Andrew Bates. Se, vi bliver rige nu. Kig, se. Hvad så, champ? Det er mig, Andrew Bates. I dag er det 6-7 bonusser, fordi det er det 6. i 7. Og derfor får I alle sammen 67 kroner helt gratis, fordi jeg er din ven. The king is back. Jeg har kun 2 minutter til at indløse dem, og I skal spille dem igennem inden i morgen. Ellers så får min chihuahua penge til aftensmad, og den er allergisk over for penge, og du vil ikke være dyr. champ. Husk at subscribe. Og det er derfor, det er meget vigtigt, at du kommer hjem til mig og spiller hele natten. Med alle de penge, du vinder, så kan du tage Jessica ud på en mega fed date. Okay. Kom så, let's go. Nu er der en ny bonus, skynd dig. Damn. Så kommer bonusen for mobil, Ja. vi tabte det hele. Det er totalt typisk, mand. Hvorfor sagde du, at vi skulle spille Jungle Kong Jumanji Jumbo Bonus? Vi skulle hellere have kørt med Super Sørøverne Skattejagt Supreme. Det var sgu da din idé, Kjeld. Andrew Bates må være totalt skuffet over os. Hvorfor bliver vi ved med at tabe altid? Andrew Bates? Nej, men jeg ved lige, hvem I skal snakke med. Tiny, kom sætjende. Det blev vi cringe lover det. Derfor de sidder i præcis den samme situation, vi sidder i nu. I mine yngre dage var jeg det, man kunne kalde en high roller. Jeg er en livet, som den mest berygtede pokerspiller nord fra Monte Carlo. Det var vildt. Og damerne. Ja. For jeg har mod med Andrew Bates dengang. Vi troede, vi var smartere end systemet. Vi troede, vi havde mastered life, mens vi sejlede rundt på en yacht hver dag for diotanks, og en mand kunne til fest om at de er vildværs maskotten, og den samme hørte, der bare blev lukt hver dag. Men en dag dit bekendt. Det er helt galt. Ikke sådan, jeg tabte en 100 opgant. Mere sådan, shit. Jeg vidste hele den. Mine venner, alt det flashy, og til sidst der så jeg bare der helt alvindelig med mine egne tanker, og jeg kunne kun høre mit eget ego være rage quit. Men ved I hvad, drenge? Det var der faktisk begyndte at komme mening tilbage. Når alle larmen forsvandt, bonuserne, hypen og stressen, så kunne jeg for første gang høre mig selv. Sådan rigtigt. Og jeg var der nogen, som jeg vil ønske nogen havde sagt til mig, da jeg var den på. Du bliver ikke stærk af at vinde. Du bliver stærk af at komme tilbage, når man føler, at du er helt færdig. Det er der, karakteren bliver unlocked. Og trækket det føler man, det er game over. Det er bare det øjeblik i spillet, og du lærer en vigtig skill. Awareness, Asians, og der var med vi stabler en gruppe 8. Så nogen til. I har tabt penge. Ja, men I har ikke tabt jer selv. Og det vigtigste er, I kan stadig vinde i den vej, I går herfra.